af The Outlandish, og vi glæder os ikke så meget til at komme til The Voice 2012. Vi bliver nødt til det. Vi er blevet tvunget, ellers så bliver vi udvist af landet, og vi gør det simpelthen på grund af publikum. Hvis der er et nummer, I godt kunne tænke jer at høre, så skriver jeg det her et eller andet sted. I skal vælge vores nummer. Altid. Warrior. Altid vores nummer. Warrior.